Ja, vi skal prøve at se lidt nærmere på vektorer og matricer. Vektorer, dem vi typisk skrive på den her form, eller omtale som A og som sådan en eller anden pil over, eller B med en pil over. Men typisk et lille bogstav og så sådan en vektorpil henover. Og vektorer, hvad hun kan vi bruge dem til? Det kan vi bruge til at angive punkter og retninger med. Hvis jeg prøver at tegne et koordinatsystem her, hvor jeg har x ud af den ene akse, y ud af den anden akse, så hvis jeg skal angive, hvor et punkt ligger herude, eller lad mig bare kalde det for punkt for p, så kan jeg beskrive det med det, vi kalder en stedvektor, som er en vektor, der går i nede fra 0,0, og så hele vejen ud til punktet. Og vektoren, det er en pil, som både har en længde, men også har en retning. Så det er noget med, at vi både har en længde og retning, når vi har en vektor. Den her vektor, den ligger nede i et todimensionelt koordinatsystem, så det er en vektor i to dimensioner. Og vi kan lige så godt forestille os vektorer i tre dimensioner eller i ti dimensioner for den sags skyld. Det sidste bliver en anelse svært at forestille sig, hvor den egentlig peger henad. Men skal jeg beskrive den her vektor, så kan vi dele den op i to dele. Lad os bare kalde den x1, som siger, hvor langt den går ud af x-aksen, og en anden del, der hedder y1, eller x2, kan vi kalde den herover, som siger, jamen, hvor langt går den op af y-aksen. Og den vektor, der ligger herover, hvis vi kalder den for a, og så en pil henover, så vil den være givet ved a. Og så har vi to værdier, fordi vi har både en koordinat hen langs x-aksen og en koordinat hen langs y-aksen. Og dem stiller vi op på den her måde med x1, koordinaten hen ad x-aksen på den første plads, og x2, koordinaten hen ad y-aksen på den anden plads. Sådan der. Så på den måde kan vi beskrive, hvor alle punkter i det her plan ligger ved hjælp af vektorer. Noget af det, man så kan gøre ved vektorer, det er, at man kan lægge dem sammen eller trække dem fra hinanden, for eksempel. Det kunne være interessant, hvis man har en anden vektor. Ej, lad os lige prøve at tage et helt konkret eksempel. Så vi tager et nyt koordinatsystem. Og jeg så har to punkter i det her koordinatsystem. Lad mig bare kalde dem det ene punkt for A og det andet punkt for B. Sådan her. Så kan vi give den nogle koordinater. Hvad skal vi kalde dem? Det kan være, at det her punkt over, det er i punktet 4,2. Og punktet heroppe, jamen det er så noget med 1,5,1, 2, 3. Så 1,5. Eller 1,5 og så 0,3. Så det er koordinatsættene til de her to punkter. Hvis jeg så skal bestemme, hvordan jeg skal bevæge mig fra B for at komme over i A, så kan jeg beregne det ved hjælp af vektorer, nemlig ved at se på stedvektoren for punktet B. Lad os bare kalde den for A. Og A er så givet ved den her værdi heroppe. Og så lad os prøve at se på stedvektoren til punktet A. Sådan der. Skulle være en ret linje, den blev vist lidt krum. Den kan vi kalde B. Og B er så givet ved den værdi herover. Egentlig er det lidt tjusket, det jeg har gjort, fordi vektorerne, de værdier vi så her, de stod oven på hinanden. Og det gør de ikke her, så det kan vi indikere ved, at de lige skal vippes ved. Og vi sætter sådan en transponeret T på her. Det betyder egentlig bare, at man vælter. Eller rejser vektoren op, så de tallene står oven på hinanden, så der står 4 øverst og 2 nederst. Så det svarer til 4 og 2, sådan her. Godt. Hvis jeg så skal hitte ud af, hvad vektoren heroppe er C, som starter i B, eller starter i punktet B og ender i punktet A, så skal jeg prøve at se på, så kan vi egentlig prøve at regne med de her vektorer og se, jamen, hvordan skal vi komme fra det ene sted til det andet. Vi vil gerne slutte ude i punktet B, så derfor skal vi starte med den. Og så kan vi så
trække punktvektoren eller stedvektoren til punktet B, som vi vores startpunkt, det kan vi trække fra sådan her. Og hvis vi gør det, så får vi at vide, hvordan vi skal bevæge os for at komme fra punktet B hen til punktet A. Prøver vi at sætte nogle tal ind, jamen så kan vi finde ud af, hvordan vi præcis skal bevæge os. Punktet B, det er givet ved vektoren herover, nemlig 4 og 2. Så siger vi minus, og så er punktet A, det er den her 1,5 og 3, det er de to koordinater herover. Og trækker vi dem sammen eller fra hinanden, så er 4 minus 1,5, det giver 2,5. Og vi har 2 minus 3, det giver minus 1. Så nu har vi en beskrivelse for, hvordan vi skal gå fra punktet B for at komme over i punktet A. Nemlig, vi skal gå 2,5 skridt langs x-aksen, og vi skal gå et skridt ned. Så 2,5 skridt i den her retning. Det var forskellen i x-koordinaterne, og så et skridt ned, så ender vi lige præcis i punktet A. Og det er det, vi har fundet ud af herovre. Så vektorer kan man bruge til at beskrive, hvordan ting ligger i forhold til hinanden. Godt. Og så skal jeg prøve at se på, hvordan en matrice kan bruges til at ændre sådan en stedvektor. Så matricer og stedvektorer. Godt. Lige for at starte med, hvad matricer er, så matricer, det er egentlig en samling af tal. Vi kan sige, at vi har en matrice, lad os bare kalde den for E i det her tilfælde. Og lad os prøve at se på en, der har værdierne, eller matricer er samling af tal. Og vi kommer til at se på noget, der hedder 2x2 matricer, fordi der er to rækker. Og lad os bare prøve at se på, hvad det her nede bliver til. På den første række, der har jeg 2-tal og et 1-tal, og på den næste række har jeg 0 og 2-tal. Og det jeg så kan gøre med de her matricer, det er, at man typisk kan gange dem sammen enten med andre matricer, eller jeg kan gange dem sammen med for eksempel en stedvektor. Og hvis vi prøver at tage et eller andet eksempel på en stedvektor, så kan vi prøve at se på en stedvektor, der... Nu vil jeg lige gøre noget andet. Jeg tager en stedvektor, der peger i x-retnings retning. Faktisk er det en enhedsvektor, så den peger præcis et skridt i x-aksens retning. Og så kan jeg prøve at se på, hvad der sker, hvis jeg tager matricen og ganger med den her stedvektor. Altså, hvis jeg skal prøve at beregne det her regnestykke, så e gange med stedvektoren, der peger i x's retning. Skal jeg bestemme værdien af det her, så skal jeg lave det, man kalder en matrixmultiplikation, altså jeg skal gange matricen E med den her stedvektor EX. Og den måde, jeg selv prøver at huske det på, det er, jeg starter med at skrive det første element op, altså min matrice. Her. Bare som den plejer at stå. Og så det andet element, det jeg ganger på, det skriver jeg bagefter, og det skriver jeg lige lidt højere op. Så jeg kommer til at skrive 1 og 0 her. Så beklager jeg, at det bliver lidt gnider heroppe. Det håber jeg, I kan skelne ad. Godt. Og det jeg så gør, det er for hver række i min matrice, eller det første element, jeg ganger sammen, der tegner sådan en vandret linje. Og for hver kolonne i det næste ting, jeg ganger på, det her tilfælde min stedvektor, så tegner jeg en lodret linje. Og så alle de steder, de krydser hinanden, der kommer der så til at være noget til et resultat. Og det, der skal skrives ind her, det finder man ud af ved at starte udefra. Altså det, der er længst væk fra punktet, og så sige 2-tallet her, gange med 1-tallet herop. Så vi får 2 gange 1 plus, og så har vi det her 1-tal og det her 0. De skal også gange sammen, så vi har 1 gange 1, eller undskyld. Vi har 1 gange 0. Og regner alt det her ud, så får jeg vide, at på den her plads skal der stå 2-tal. Og så gør vi det samme på det næste element her. Nemlig ser på, hvad står der
først. Så ganger vi de to ting sammen, så vi har 0 gange 1. Plus, og så skal vi så tage den næste værdi her, altså 2-tallet her, og 0'et her, så vi 2 gange 0. Og det ender så med at give en værdi på, undskyld, jeg kan ikke regne længere, på 0. Så ganger jeg de her to størrelser sammen, så får jeg en vektor ud, der hedder 2 og 0. Og hvis vi lige prøver at tegne det her op i et lille koordinatsystem, så er mit koordinatsystem her. Og så sætter jeg lige hakker på for et skridt langs koordinatsystemets retninger. Så den vektor, vi startede med, den kan lige tegne med rødt. Den ligger her. Starter i 0,0 og så går ud til det her punkt. Fordi det var 1 ud af x-retningen og 0 ud af y. Og den vektor, der så kommer ud af det, den ser lidt anderledes ud. Det er så den her over. Den ligger her. Men den går lidt længere, fordi den går pludselig 2 skridt ud. Og 0 op af y-aksen. Så den ligger i det her punkt. Så den vektor, der ligger her, bliver altså skubbet længere, hvis man kan sige det sådan. Og vi kan så prøve at gøre præcis det samme, bare med en anden vektor. Lad os bare kalde den for ey gange ey. Hvor ey, det er så 0 hen ad x-aksen og 1 op ad y-aksen. Og så må vi se, jamen hvad bliver der ved den. Og der kan vi lave samme beregning som før. Bortset fra, at vi har selvfølgelig ændret på et af tallene. Så sådan her. Når vi så ganger det her sammen, så har vi 2 gange 0 plus 1 gange 1. Så vi får et tal på den her plads. Og 0 gange 0 plus 2 gange 1, det giver to tal hernede. Så hvis jeg nu tager den her vektor, lad os bare sige, at den her var i gul, der pegede heroppe af til 1, så bliver den nu skubbet, vredet, eller hvad hun må nu vælge at kalde det, sådan at den nu peger i den her retning med 1 ud af x-aksen, og så 1 og 2 skridt op, så den vektor kommer til at blive skubbet herop. På den måde kan man med en matrice beskrive, eller kan man vride et koordinatsystem, sådan at man kan flytte nogle vektorer til et andet punkt, og man kan beskrive det ret konsistent. Og alt det, man kan beskrive ved hjælp af matricer, det er det, man kalder lineære transformationer. Og lineære transformationer, det dækker over, at man kan skalere ting, eller skalere vektorer i bestemte retninger, altså for eksempel gøre deres x-værdi dobbelt så stor, som den var i forvejen, og beholde y-værdien, og man kan også vride koordinatsystemet. Således at, hvor koordinatsystemet normalt vil stå sådan her, inden transformationen, så når det bliver vredet, jamen, så ligger y-aksen så lidt ligesom ned, mens x-aksen bliver stående. Det var faktisk det, vi så i eksemplet før. På den måde kan man skubbe rundt på vektorer i koordinatsystemet. Og hvad kan man ellers gøre? Jo, så kan man også rotere vektorer. Og det fine ved matricer og matrixrepræsentationer af det her, er at man kan kombinere dem alle sammen. Så hvis jeg først skal rotere noget, så kan jeg beskrive det ved hjælp af en matrice, og hvis jeg bagefter skal skalere det, så kan jeg beskrive det ved hjælp af en anden matrice. Og skal jeg have den samlede effekt, så kan jeg gange de to matricer sammen. Det kan være, at vi når at se på det på et eller andet tidspunkt. Men det giver sådan lidt en idé om, hvad man egentlig kan gøre med matricer og vektorer, og hvordan man kan gange de her to størrelser sammen. Godt. Det håber jeg, I fik lidt ud af. Hej.